او jeg vil bare lige vise, at det her resultat er fantastisk imponerende resultat på kun en uge. Har jeg en patient her, som har tabt sig fra 102,6 til 97,3. Hun har tabt sig 5,3 kilo på en uge og 6,1 kilo fedt på en uge, og hun har taget 1,3 kilo muskler på en uge. Sarah, hvad synes du? Jeg er i chok. Altså, jeg havde virkelig ikke forventet så højt et tal. Jeg havde regnet med 2-3 kilo max. Men det er virkelig motiverende at se resultater, og det motiverer mig endnu mere til at kæmpe de næste kommende uger. Så. Fantastisk. Jeg er virkelig glad. Og jeg er endnu mere glad på din vegne. Fortæl mig lidt om dine IBS-problemer. Ja, jeg havde rigtig mange symptomer. Som sagt, hver gang jeg spiste noget, blev jeg ophustet. Jeg havde halsbrand, jeg havde rigtig meget gas. Og det generede mig også, da jeg skulle sove. Det generede mig på arbejde. Men jeg har ikke følt nogen som helst symptomer i den her uge, der er gået. Jeg har ikke mærket noget af alt det her, jeg lige har nævnt. Så på kun en uge har du tabt dig så meget. Ja. Og minus IBS. Ja. Det er fantastisk. Altså, det, man kan ikke ønske sig bedre, ikke? Nej, vi er så stolte af dig. Jeg er virkelig glad og lettet, ja. Dejligt. Tak for nu. Ja, tak. Og jeg glæder mig til at se dig om 3 måneder. Ja, det gør jeg også. Det bliver mega spændende. Ja.